dog dette? Hvad er dog dette for en herlighed? Og hvordan er jeg kommet dertil? Drømmer jeg? Eller er jeg vågen? Alting er jo forandret. Hvad er dog dette? Jeg tror, jeg er kommet i paradiset. Og det er ganske uforskyldt. Jeg vil forsøge at knive mig i armen. Gør det ikke ondt, så drømmer jeg. Gør det ondt, så drømmer jeg ikke.